Vi har om den dansk-norske landopmåler Kasper Wessel, som har opdaget grundlaget for moderne matematik. Journalisten bag den her artikel mener, at tal de skal opfattes som en kulturel frembringelse. Tallene de er ikke givet på forhånd. Lige siden de første civilisationer opstod, har man haft et behov for at kunne tælle og beskæftige sig med matematik. Og som naturvidenskaben har udviklet sig, har man fået større krav til matematikken. Når talsystemerne ikke kunne opfylde disse krav, har man måttet udvide dem, præcis som Kasper Wessel har gjort med de komplekse tal. Vi har altså ikke opdaget tallene. Vi har opfundet dem. Tælletal. Tælletallene. Ved tælletallene forstår man de positive tal, altså de mest primitive tal i vores talsystem. Problemet ved disse tal er, at man ikke kan trække mere fra, end man har. Altså findes negative tal og 0 ikke. Jeg skal så fortælle lidt om, hvorfor man bliver nødt til at udvide med de rationelle tal. Rationelle tal, det er tal, som kan skrives a divideret med b, hvor a er et heltal. Det vil sige minus eller negative heltal, 0 og heltal, eller positive heltal. Og b er et naturligt tal, det vil sige 1, 2, 3, 4 osv. Og man skulle altså bruge de rationelle tal for at kunne dividere. Så det vil sige, for eksempel hvis en mand han havde 21 kander vand og 7 køer, og 7 køer, som skulle have vand over 3 dage, så kunne han opskrive et regnestykke, 21 divideret med 7, hvorved han benytter sig af det rationelle tal. De reelle tal består af alle de rationelle og irrationelle tal, altså alle de positive og negative tal, samt brøker, decimaltal og pi og kvadratrod. De reelle tal blev opfundet, da man blev nødt til at udvide talbegrebet, fordi ellers ville regnestykket vise underskud, og ellers kunne man ikke regne det. Kasper Wessel var en dansk-norsk landmåler og var lillebror til Johan Hermann Wessel. Kasper Wessel opdagede grundlaget for moderne matematik. Han blev født den 8. juni i 1745 i Norge og døde i 1818 og ville derfor have været omkring 268 år gammel i dag. Som 13-årig startede Wessel på Katedralskolen i Christiania i Oslo. Da Wessel var 18 år, blev han student og flyttede fra Oslo til København. Her skulle Wessel studere jura. Først 15 år efter bestod han den latinske juridiske embedseksamen. Et år efter Wessel var kommet til København, blev han antaget af det Kongelige Danske Videnskabers Selskab som geodetisk assistent. Dette selskab behandlede blandt andet den storstilede trigonometriske opmåling og kortlægning af hele landet. Dette var påbegyndt nogle år tidligere og varede omkring et halvt århundrede. Efter han påbegyndte dette, blev korttegning hans livsgerning. Inden Wessel døde, fik han titlen landmålingsinspektør med kongelig ansættelsesbrev. 3 år forinden Wessels død modtog han ridderkorset som en belønning for sit trofaste arbejde med landmåling i Danmark. I Wessels levetid blev han bragt i tæt kontakt med matematiske problemstillinger, da han blandt andet skulle beregne nøjagtige placeringer af landskabets enkelte dele i et gradnet. Wessel fremstillede de komplekse tal. De komplekse tal er de mest avancerede tal. Hvis man skulle udvide talbegrebet yderligere, ville man komme til at overskride nuværende regler om tal. Komplekse tal bruges ikke til daglig, men fysikere og matematikere vil ikke kunne undvære dem. Derudover fandt han et ganske særligt tal, epsilon. Oplysningstiden var en periode i Europa fra ca. 1700-tallet til 1800-tallet. Kasper Wessel blev født i Norge under oplysningstiden. Dengang hørte Norge stadig under det danske rigsfællesskab. Perioden er kendetegnet ved, at man begyndte at sætte spørgsmålstegn ved autoriteter, og videnskaben fik sit store gennembrud efter Newtons teori om tyngdeloven. Man begyndte at tro på videnskaben og filosofien, og at mennesket var et fornuftigt individ. Kasper Wessel beskrives som en meget flittig og hårdt arbejdende person. Hans storebror Johan Hermann Wessel sagde følgende om ham: Han tegner landkort og læser loven, han er så flittig som jeg er doven. Kasper Wessel startede med at angive linjestykkers retning ved hjælp af deres fortegn. Hvis et linjestykke, der forbinder 2 punkter AB, kaldes AB, vil AB minus være et identisk linjestykke, bare modsat retning. Her opstod der dog et problem, for det er klart, at man ved denne metode kan dreje et linjestykke 180 grader. Men hvad gør man, hvis man kun vil dreje linjestykket 90 grader? Her må man indse, at de tal, man på denne tid kendte til, er utilstrækkelige.
i det der kun findes positive og negative tal. Dette behov for udvidelse af talsystemet fik Caspar Wessel til at gå i gang med at udvikle de komplekse tal. Man kan sige, at det gamle reelle talsystem er endimensionelt. Alle tallene er placeret på en linje, og til hvert punkt på linjen hører kun ét tal. De negative tal ligger til venstre for 0, og de positive tal til højre for 0. Caspar Wessel udvidede dette talsystem ved at tilføje en ekstra akse. De komplekse tal kendetegnes altså ved et todimensionelt talsystem, hvor den ene akse betegner den nye imaginære del, og den anden akse betegner den reelle del, som var kendt i forvejen. Det komplekse talsystem fungerer ved, at alle tal udover at have en længde også har en vinkel. De positive reelle tal vil have vinklen 0 grader, og de negative reelle tal vil have vinklen 180 grader. Tallet minus 3 har altså længden 3 og vinklen 180 grader. Tallet 3 vil være modsatrettet af minus 3. Det har derfor vinklen 0 grader og længden 3. Tidligere var man begrænset af, at der kun fandtes positive og negative tal, og man kunne derfor ikke dreje et linjestykke andet end 180 grader. Men i komplekse tal kan det nu lade sig gøre. Hvis man drejer et linjestykke med længden 3 90 grader, vil man få linjestykket med længden 3 og vinklen 90 grader, som det ses på figuren. Når man ganger med komplekse tal, skal man addere retningen og gangelængderne. Hvis vi tager et eksempel med gangestykket minus 5 gange 3. Det ene linjestykke har længden 5, og det andet har længden 3. Derfor ganges 3 med 5. Og det nye linjestykke får længden 15. Minus 5 har retningen 180 grader, og 3 har retningen 0 grader. Da 180 plus 0 er lige med 180, får det nye linjestykke retningen 180 grader. Produktet af de to linjestykker er altså med længden 15 og retningen 180 grader, hvilket jo svarer til tallet minus 15. Dette resultat havde vi også fået, hvis vi ikke havde brugt regnereglerne for de komplekse tal. Vi kan altså se, at mange af de gamle regneregler godt kan overføres til de komplekse tal. Nu tager vi et andet eksempel og viser det grafisk. Vi ønsker at gange det røde linjestykke med det blå linjestykke. Det røde linjestykke har længden 5, og det blå linjestykke har længden 1. Det røde linjestykke har længden 5, og det blå linjestykke har længden 1. Da 5 gange 1 er lig med 5, får det nye linjestykke længden 5. Det blå linjestykke har retningen minus 90 grader, og det røde linjestykke har retningen 45 grader. Da minus 90 plus 45 er lig med minus 45, bliver det retningen for det nye linjestykke. Her ses det grønne linjestykke, der er produktet af det røde og det blå linjestykke. Et af de tal Wessel havde fundet frem til, altså et af de nye tal, havde en særlig betydning. Dette tal har længden 1 og retningen 90 grader, og Wessel valgte at kalde dette tal for epsilon. Tallet er hverken positivt, altså har retningen 0 grader, eller negativt, altså har retningen 180 grader. Dette tal er en underlig mellemting. Når epsilon ganges med sig selv, skal det ganges med længden af sig selv, og dets retning skal adderes med sig selv. Produktet af længderne er altså 1 gange 1, og produktet af retningerne er 90 grader plus 90 grader. Dette giver et resultat på længden 1 og retningen 180 grader. Det underlige er så, at dette tal er minus 1. Caspar Wessel var den første i verden til at finde frem til et tal, som giver minus 1, når man ganger tallet med sig selv. Han har altså fundet kvadratroden af minus 1, hvilket alle folkeskoleelever ellers lærer er umuligt, da man ikke kan finde kvadratroden af et negativt tal. Wessel publicerede sine resultater i 1799 om de komplekse tal, men de blev aldrig udbredt, fordi han udgav dem på dansk. Dansk var ikke et udbredt sprog i Europa, derfor blev hans arbejde ikke opdaget før 1895. Derudover var abstraktionsniveauet for højt for andre matematikere på det tidspunkt, de blev udgivet. Først 100 år efter Caspar Wessels udgivelse af sine resultater, blev hans afhandling genoptaget. De komplekse tal blev først accepteret i 1831 gennem C.F. Gauss. Det var først midt i 1800-tallet, at de komplekse tal blev udbredt og accepteret i almindelig matematik.